Hvad så der alle sammen, og velkommen til den her video. Den her video, det er min første video her på kanalen. Og jeg sidder inde på CSGO, hvor jeg lige vil vise jer 3 meget vigtige smokes, som man kan bruge til rush af på Mirage. I den her video, eller lige nu, der smoker lige stairs. Du sigter egentlig bare der. Og lander den der. Nu smoker jeg connector jungle. Det så jeg ikke. Men ellers, det der kommer til at være på den her kanal, det er CSGO 100%, Minecraft 100%, og Minecraft, det bliver meget tæt med Daleks Gaming. Link til ham nede i beskrivelsen. Ellers så måske kommer der CSS, jeg ved det ikke. I alle sammen kender nok godt CSS, men den her, den var meget lort, men den bare lige øger på den, så virker det. Ellers er det CT smoken, easy peasy, lemon squeezy. Måske på den her kanal, der kommer der challenges og vlogs, hvis I tager mig sammen til det. Ellers, den smoker CT meget fint. Hej hej.